Jeg er flere gange blevet spurgt, om ikke jeg kunne lave en demo af den her Rabeck-gitar, som jeg fik bygget i år, eller fik den i år. Og det vil jeg rigtig gerne. Det er en specialbygget guitar. Den er bygget lige som jeg gerne vil have den. Men man kunne med rette spørge, hvorfor spiller du ikke bare på en Squire-gitar? Der findes masser af klip på YouTube med folk, der får Squire-gitarer til at lyde super fedt. Men for mig er en guitar et værktøj, og jeg skal kunne forbinde med mit værktøj, og det skal være pålideligt. Nu har jeg spillet 10 julefrokostjobs i 2018 med den her guitar, og på alle jobsene spillede jeg primært på den her guitar, og på de sidste to jobs spillede jeg udelukkende med den her guitar. Og den har bare vist sig at være utrolig stabil, og den har vist sig at være et super godt arbejdsredskab. Den har også vist sig at være meget alsidig. Den har kunne dække alle de roller, jeg skulle bruge i mit balle-gitar-setup. Jeg spiller på en Fractal Audio AX8, og det I lige hørte i starten, det var den, jeg elsker. Det opdagede I nok. Det er jo 80'er strat lyd for alle pengene. Vi skal nok finde nogle eksempler, der er knap så meget 80'er. Backing tracket, I hørte, er virkelig ikke et backing track. Det var Jump, der spillede live, så alle de andre instrumenter var live, og så spillede jeg bare til. Det første var den, jeg elsker, som sagt. Det er en super 80'er lyd. Alle de lydeksempler, vi vil komme med i dag, de er baseret på den model, Fractal Audio har af en Marshall JTM45. Og det har jeg valgt, fordi jeg synes, det er en super fed no bullshit forstærker, der bare er en virkelig god platform for rigtig mange ting. Den kan bruges til at spille rent. Den kan bruges til at få ret meget skrald på. Det er i det hele taget bare en virkelig alsidig forstærker, som koblet med den her virkelig alsidige guitar, kan lave virkelig mange lyde. Og ja, I hørte jo startlyden. Det er jo virkelig meget 80'er, der er delay og alt muligt. Der er også virkelig meget kompressor på. Hvis man skifter over til rytmelyden og går ned til den splittede position, så kommer man til en anden strat, en anden klassisk stratlyd. Og altså, det er jo bare sådan, en 80'er strat skal lyde. Men hvis vi nu slår nogle af alle de her effekter fra, går vi herover på scene 3. I det her setup, der er der kun forstærkeren, et kabinet. Kabinettet er baseret omkring sådan nogle Celestian Blue højttalere-agtigt. Og så har jeg stadigvæk noget rumklang på. Lidt meget rumklang, vil nogen nok sige, men så er vi i hvert fald på lidt mere, hvad skal man sige, nøgen og mere ægte guitarlyd. Det er på neck pickuppen. Og vi kan også lige spille noget. Jeg skal jo sige, at det er en Rabeck-gitar. Men pickupperne er efter mit valg Tom Anderson-pickupper. Her var neck-pickuppen. Neck- og mellem-pickuppen. Skal jeg nok lade være med at gå for meget mok af det. Jeg har altid synes at den midterpickuppen alene er en lidt undervurderet stratlyd. Jeg synes faktisk, den er ret. Jeg synes, meget kan godt være meget direkte og meget kontant. Yes. Så er der jo tilbage til en af de mere, lige så klassiske midterpickuppen kombineret med den bagerste pickup. Jeg har en humbucker. Hvis jeg nu lige starter med den splittede lyd, så lyder det sådan her. Og hvis vi kobler hele humbuckeren ind, det lyder stadigvæk godt. Det er ikke helt den samme strat,
twang, som det jo skal være. Nu er vi på den bagerste pickup alene. Starter med den splittet. Og det er sådan rimelig twanget. Hvis vi så laver den til fuld humbucker mode, jamen så får den nogle flere nosser. Hør, hvordan vi knækker forstærkeren her. Den har også et trick, hvor man kan hive tonekontrollen op og gå op på den forreste pickup. Så får man den bagerste pickup, som jeg lige har splittet, kombineret med den forreste pickup. En slags teleindstilling, kunne vi kalde det. Jeg synes, det lyder fedt. Det er et lidt andet take på de to andre strat pickup. Eller den her. Jeg synes, det giver en in-between-position, som er anderledes end de to klassiske strat, og bestemt rigtig, rigtig meget brugbar. Jeg har brugt den i flere forskellige pop- og funk-numre her igennem de sidste par måneder. Det skal ikke være rent det hele, så jeg har også valgt et andet preset, der bygger på den samme forstærker. Det er Tarzan Mamma Mia. Og Tarzan Mamma Mia starter også op kun med den rene forstærkerlyd, ingen effekter på. Så hvis vi lige tager, der er lidt mere skrald på. Det er helt tørt. Det er jo meget direkte, og det er ikke nødvendigvis klædeligt, når man nu sidder her og spiller alene sammen med bandet. Lyder fedt. Og lad os nu lige... Nu jeg siger sammen med bandet, så lad os lige høre det klip. Så nu sætter jeg mig lige og spiller til Jumps live udgave igen. Nå, men den her lyd kan ikke kun bruges til Tarzan Mamma Mia. Der I kunne høre, der var i slutningen af nummeret, eller der kommer noget det her. Igen er der fuld tryk på 80'er-balladen. Vi skal jo være her. Og også det andet tema. Men præcis den samme lyd, eller i hvert fald præcis de samme forstærkerindstillinger, bruger jeg også til Nutbush City Limit. Eneste forskel, som I kan se, forstærkerne er den samme. Eneste forskel er, at jeg har smækket en tube screener foran. Der er stadig ikke nogen andre effekter. Og det fungerer fandme også godt. Nu er vi jo på den bagerste pickup, og alle de her eksempler med lidt mere skrald på, der er det den bagerste pickup, vi bruger. Men Nutbush City Limits kører sådan her. Meget, meget straight derudaf, men den her knastørre lyd fungerer pissegodt, og det leverer den her bridge pickup rigtig. Rigtig fint. Jeg er rigtig, rigtig glad for lyden af lige præcis den pickup. Og igen her, jamen altså, der skal man også spille solo nogle gange, og så bliver det altså også bare 80'er helvede derude, ikke? Og jamen, sådan er det bare. Det er det, der kræves, og så må man jo levere. Det sidste preset, jeg lige vil vise, igen med fuldstændig de samme forstærkerindstillinger, det er Rabalderstræde. Der er også oplagt til en JT45, men den forskellen her, at nu har vi smækket en... Okay. Det kommer ind bag på mig.
troede faktisk, at den ville have været med den her drive på, som jo er en Fuzzface. Det lyder lidt mere rigtigt i mine ører i hvert fald, men så det her med, jamen, enten med den ene eller den anden kan man jo køre. Kan da også lige prøve med den anden. Og her skal man selvfølgelig også have lov til at spille solo, og man må sågar bruge sin wah-pedal. Men altså igen, det er de samme forstærkerindstillinger. Altså der er jo ikke så meget andet at sige, end at det her det er en guitar, som jeg har spillet rigtig meget på nu, og som jeg er virkelig, virkelig glad for. Den er meget alsidig. Den har kunnet levere alle de lyde, jeg har haft brug for i Jump, eller sammen med Jump. Og selv med en relativt simpel forstærker, som en JTM45 jo er, men den er også ekstremt alsidig, så håber jeg, at jeg har vist, at den her guitar er alsidig, den der forstærker er alsidig, og sammen, så giver de bare en virkelig god kombi, der kan lave virkelig mange forskellige super fede ting. Jeg vil slutte af med at vise en rigtig live video, så her spiller jeg rent faktisk live sammen med Jump på den her guitar. Vi starter med at spille på mellempositionen, neck og mellem pickup, og så går vi ret hurtigt ud af omkvædet og kommer det til det, der interesserer os, nemlig guitar-soloen, og der skifter vi over til den forreste pickup. Det er stort set den samme lyd, som jeg startede med, men den her gang er det indianer med tøsedrengene, i stedet for den, jeg elsker. Tak fordi I kiggede med. Stil endelig spørgsmål, jeg vil forsøge at svare på alt muligt, så godt jeg nu kan. Hallo derude.